Her er Sofie. Sofie er 15 år. I januar 2014 får Sofie at vide, at hun lider af en uhelbredelig, dødelig sygdom. Lægerne kan ikke gøre noget ved det. En måned efter konstaterer lægerne, at hun ikke har mere end 11 måneder tilbage at leve i. Som tiden går, får Sofie det dårligere og dårligere. Nu dulmer medicin ikke smerterne længere. Et halvt år senere har Sofie ikke længere kræfter til at fortsætte sin skolegang og bliver herefter permanent indlagt på Rigshospitalet. Sofie nyder ikke længere at leve. Smilet på hendes læber er nu helt væk. Sofie må derfor lide de sidste måneder af sit liv. December 2014 dør Sofie. Men er det fair? Er det fair, at hun skulle vente så lang tid på at få en ende på sine lidelser? Og er det den måde, Sofies venner og familie skal huske hende på? Det synes vi ikke. Derfor skal aktiv dødshjælp blive en realitet i Danmark.